Et smukt kig ned til Hammerhavn. Hold da op. Ej, det var flot. Hvor stor er den der? Den vejer 12 kompagnier. Ja, det er jo flot. Og hvad er det i øjeblikket? Altså, det er jo ikke trollingtrappe, der er startet endnu. Nej. Det er bare nogle idioter fra Sjælland. Og I vælger bare at komme på samme tidspunkt? Ja, det er bare nogle idioter, der er i år. Det er ren hygge. Og her er det sjovt, du. Og er det dog dejligt at se. Ja, det er rigtig sjovt. Der er lige et billede op, jeg skal nok lade være på. 30 både er vi over. Og så har vi lige hammer. Her ligger de små, fine gule huse. Hej Marie. Det er jo en rigtig forårsbebuder, når du har åbnet her, ikke? Ja. Kan vi nemlig få den bedste kaffe og kage på hele Hjemlandet. Nordlandet. Hjemmelandet.